I mange film kan man følge det fascinerende liv på Nilens krydstogtskibe. MS Magic har 72 kahytter fordelt på 4 dæk. Kahytterne er dejligt indrettet med blandt andet telefon, aircondition, toilet, badeværelse med hårtørrer. På det øverste soldæk findes der solstole, bar med mere samt en mindre pool. Efter dagens mange oplevelser slapper man af med at nyde den gode mad, underholdningen og den hyggelige atmosfære ombord. På skibet findes blandt andet restaurant, bar, massører, læseværelse, internetcafé og adskillige butikker, hvor der kan betales med rejsechecks og enkelte kreditkort. Kombinationen af hver dag at stå op til nye oplevelser og det behagelige og komfortable liv ombord på MS Magic er en oplevelse, man sent vil glemme.